Ephemeral er et græsk ord, men jeg bruger det så i den engelske form, og det kommer meget af noget meget flygtigt, altså noget meget kortvarigt. Og det vil sige, det bruges tit om blomster og planter, som har det med at åbne sig meget hurtigt, og så falme og dø på meget kort tid. Så jeg tænker det meget i forhold til blomsterne, men for mig er det også noget med ephemeral. Det kan jo også være ting, der er lavet rent grafisk til ikke at skulle holde så længe. Sådan noget, som jeg jo også har lavet flyer og brochurer. Altså det der med, at man laver noget, som skal bruges, og så bliver det brugt, og så har det ikke nogen værdi længere, så at sige. Og jeg elsker jo at finde de der små efterladenskaber, som mennesker de laver. Og jeg har jo en hel campingvogn fyldt herover af ephemera, som det jo hedder, når det er flertal. Og det er noget gammelt skrammel, men der er jo en masse historie i det også. Det er jo rester. Og jeg ser det jo meget som det, man finder på gaden. Altså det er det, der er blevet smidt væk, som man ikke rigtig regner for noget. Og det er super interessant at tage det op og kigge på noget, der er lidt overset. Og det samme gælder jo lidt med de her blomster her. Og derfor har jeg jo så taget en af de meget undselige, ukrudtsagtige blomster. Så det er det, der ligesom handler i, at man ser noget, som man normalt ikke tillægger nogen værdi. Det er meget det, der ligger i det for mig også. Så jeg tror, det må være definitionen.